Hej Kim, de er kommet hjem, og jeg har lavet sådan en køje, hvor de ligger i meget. Så har jeg så den her, den grå kan godt lide at lave ramsen, ligesom. Ja, altså det her det er den grå, jeg tror den sover. Mickey! Mickey! Kom! Skal vi ned til den anden? Kiki! Ja. Altså jeg har lavet alle lågene stå åbne, fordi at her kan de bare gå rundt, som de vil, og bare lege. Det kan rotterne selvfølgelig ikke. Og hamster her, som man ikke kan se. Men de får et par stykker af dem her. De får nok 2 stykker om dagen. Sådan. Og de får... jeg har købt sådan nogle chinchilla-kiks til dem. Og jeg har købt tørt frugt. Og alt muligt, som de godt kan lide. Men her er Miki, og han har det godt, og han var rigtig aktiv her. Så han har også her i grotter, og løb de bare rundt herude. Det var bare, at de skulle bare lige være lidt vant til mig. Og det gik også fint. Så. Men så har jeg lavet en video, og her er min video. Håber du kan lide den. Jeg har fået skiftet savsmuld og alt muligt. Jeg ved ikke helt, der er mig, der åbner dem her for dem. Fordi de sover, men jeg tror, de spiser skallerne. Jeg er ikke helt sikker. Der er Miki og Kiki, og jeg ved ikke helt, om hun er bedre. Det tror jeg, hun er, for hun ligger på siden og alt muligt. Så. Men det var så videoen, og hej hej.